Der bruger en bager i forenklet udgave med kun tre akkorder. Den spilles i A-dur. Første akkord er A. Den anden akkord er E7. Og den tredje akkord er D. Vi starter med A. Der bor en bager på Nørregade. Han bager kringler og julekager. Han bager store, han bager små. Han bager nogle med sukker på. Og i hans vindue er sukkersager og hestegrise og peberkager. Så har du penge, så kan du få. Men har du ingen, så må du gå. Der bor en bager på Nørregade. Han bager kringler og julekager. Han bager store, han bager små. Han bager nogle med sukker på. Og i hans vindue er sukkersager og hestegrise og peberkager. Så har du penge, så kan du få. Men har du ingen, så må du gå. Der bor en bager på Nørregade. Han bager kringler og julekager. Han bager store, han bager små. Han bager nogle med sukker på. Og i hans vindue er sukkersager og hestegrise og peberkager. Så har du penge, så kan du få. Men har du ingen, så må du gå.